Man kan sige, at hele vores uddannelse er bygget op omkring et projekt, og jeg kan godt lide, når vi har sådan skiftende projekter, fordi det ligesom er her, man får mulighed for at udfordre sig selv og tænke nyt og tænke kreativt. Jeg er Dirk Arne, og jeg er 21 år gammel, og jeg går på 4. semester på bygningskonstruktøruddannelsen. Den gik ud på, at vi skulle projektere en bygning til en bygherre, som kom med nogle krav og ønsker til, hvordan den her bygning skulle se ud. Og vi har haft meget fokus på arkitektur og bæredygtighed i projektet. Og så har det hele så bundet ud i, at vi i dag skulle fremvise det, vi er kommet frem til. Når man gik rundt og kiggede på hinandens projekter, så skulle man kigge på, hvordan projektet opfylder bæredygtighedskravene og arkitekturkravene. Og det var mere eller mindre det, vi tog udgangspunkt i. Jeg har valgt at læse til bygningskonstruktør, fordi at jeg altid har været glad for at tegne og altid har været kreativ. Jeg havde ikke held med at komme ind på arkitektskolen, så jeg begyndte at undersøge de andre muligheder, der fandtes, og så fandt jeg frem til, at bygningskonstruktøruddannelsen, det var egentlig alt det, jeg gerne ville arbejde med. Det er det, man laver som bygningskonstruktør, så det var bare det skulle være. Den måde, vi arbejder med projektet på, det er, at vi arbejder i grupper, og så arbejder vi rigtig meget her på skolen, hvor vi har en del forelæsninger, hvor vi får en masse viden omkring nogle ting, vi så skal inkorporere i vores projekt. Men ellers foregår det sådan, at vi primært er på campus, og nogle gange kan man tage ud til virksomheder og besøge dem, hvis de har en relevans i forhold til opgaven. Eller nogle gange kommer der også virksomheder udefra og besøger os. De kompetencer, jeg har tilegnet mig på uddannelsen, er nok meget samarbejde og kunne samarbejde med forskellige typer af mennesker, fordi den måde vores grupper de er bygget op på studiet, det er, at man tit kommer i gruppe med folk, der har en helt anden faglig baggrund, end den man selv kommer med. Så det kræver også noget at kunne samarbejde med andre typer mennesker. Nok også noget planlægning i forhold til at planlægge min hverdag og mit liv i forhold til, at jeg nu er studerende. Der er en del forelæsninger, hvor vi lærer om bæredygtighed, så har vi også udefra kommende, som kommer og holder foredrag om bæredygtighed. Vi arbejder med noget, der hedder LCA, som er sådan livscyklusanalyser, man laver på bygningerne, hvor man sørger for genanvendelse af materialer. Og der er noget, der hedder DGNB, vi også arbejder meget med, også fordi det er meget relevant lige nu, noget der er meget vigtigt ude i branchen også. Jeg kunne godt se mig selv arbejde med lignende projekter i fremtiden. Projektering af højere byggerier, etageboligbyggerier. Jeg synes, det er fedt, og det er ligesom derfor, jeg har valgt den her uddannelse, fordi det er sådan noget, jeg godt kan lide at beskæftige mig med, og det ser jeg frem til at kunne være i fremtiden.